men han er stor, så er det faktisk en, der er meget til det nye der. Okay, jeg kan huske. Og Marianne, kan jeg på dig? Ja, det ved jeg ikke, så hun. Nej, hun skal lige vente lidt. Ja, det her. Ud af en af dørene. Ja, hun er. Og en god dag. Jamen, jeg synes faktisk, det gik rigtig godt forholdet fra. Jeg læste min skole. Nå, jeg bliver jo på. Du har ikke lige rundt med. Der var ikke fået med det. Nej. Det er lige skidt godt igen. Hvis nogen kommer til at dreje, og de kommer hen til efter dreje ned til hjørnet nede ved. nu er snart hjem. Jeg skal lige hjem. Når de lige kommer ned igen, så kan vi lige sige, hvad vi forventer. Jeg lige se. Ja, det er rigtigt.